Når nu der er kommet en ny master på ens system, eller man har fået en ny software, så skal man gå ind og opfriske programmet på enhederne. Altså det, der hedder Burn Flash. Jeg højreklikker i det tilfælde på masteren. Nu er min online og i ordentlig tilstand, rent versionsmæssigt. Ellers vil der komme et rødt flueben på her for at indikere, at den er gal. Men lad os prøve alligevel. Jeg højreklikker her, og så ser jeg Programmering af Flash. Filen, jeg skal vælge, den ligger i DBM 6000 folderen under Flash. Og da det er masteren, så tager jeg den, der hedder controller, ctrl.pkg. Og så trykker jeg open. Sådan der. Da min er up-to-date, så bruger den ikke noget tid på det. Det kan så være, at man også har nogle døre på her, og det har jeg. Jeg har en enkelt dør her. Så den vil jeg lige tjekke en gang. Jeg går ned og siger burn devices. Jeg håber, der kommer en oversættelse af det på et tidspunkt. Og der kan man så se her, at min dør, den er faktisk også online. Og er rigtig version 2.30. Men hvis jeg ønskede at programmere den, så ville jeg kunne gøre det på den her måde. Vælge den her nede. Vælge filen, det tager den automatisk. Jeg kan også pege over direkte her. Og så er det bare at trykke burn. Og så efter et stykke tid, så kommer man op og meddeler, at versionen er ændret. Og det er sådan set den måde, man opgraderer sit system på.